alt, hvad jeg behøver og har brug for, er lige rundt om hjørnet. Alle mine venner er her. Vesterbro har det hele. Det første, jeg sådan faldt for hos Valdemar, det var, at han var sådan et menneske, der var sådan i balance med sig selv. I hvert fald dengang. Jamen, jeg er bare virkelig glad for at bo på Vesterbro. Jeg kunne ikke forestille mig at bo andre steder. Og Valdemar efterhånden helt ude af stand til at forlade Vesterbro. Han reagerer ganske enkelt fysisk, når han nærmer sig bydelens ydergrænse. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal stille op. Vi skal på loppemarkedet på Inger og Græs. Jeg har ikke lyst til det her. Hvorfor skal vi være så langt væk fra Vesterbro? For helvede! Valdemar er et af de værste eksempler, jeg har set på afhængighed af Vesterbro. Og nu, en uges tid senere, så går han ture på egen hånd. Jeg har aldrig set noget lignende. Bare det, at han efter 3 uger er i stand til at modtage besøg fra sin kone. Og han helt på eget initiativ inviterer hende på café nede i byen. Det er jo forbløffende. Skal vi ikke tage en tur med de der sønbusser? Det kan vi godt. Valdemar har overrasket os med sit forløb her på klinikken. Men det mest overraskende var nu alligevel, da han blev udskrevet. Han ville jo ikke tilbage til Vesterbro. Vi har kigget på et dejligt lille byhus i Sudergade. Og vi har faktisk lige vist det frem for nogle venner. De var meget overrasket over kvadratmeterpris. Helsingør har bare alt, hvad vi har ønsket os. Jeg kan faktisk ikke forestille mig at bo andre steder.